Hej og velkommen til denne video i dag. Og der har jeg Jeppe og Emil med. Vi skal lave flaskehalsen drejer. Så lad os bare komme i gang. Yes. Ja. Vil du starte med at spørge mig, Olli? Hvad hedder min mor? Hanne. Rigtigt. Så Olli. Så skal du have noget klar. Så Jeppe han drejer. Og det blev den her. Hanne lige. Nej. Så nu har vi fundet noget, Olli han lige skal spise. Og så, Hvad er det der, Jeppe? sådan noget chili noget. Så sådan noget. Spyt det her ned, hvis man ikke kan Du får ikke særlig meget, fordi det er fucking stærkt. Sådan der. Det er fint. Nej, vent. Altså, I ved ikke, hvor stærkt det her er. Det er fucking stærkt. Så kan bare spille ud. Og I ved heller ikke, hvor meget der er på den der ske. Så. Ej, du skal lige, du kan godt sluge det, fordi det er kun så lidt. 2, 1. For helvede. Jeg tror ikke, jeg kunne lide det. Bare gå ind og tage noget i... Bare gå ind og tage noget vand. Så skal jeg spørge Emil. Hvad hedder min farmor? Har du nogensinde sagt det? Det ved jeg ikke, måske. Nej. Birgitte? Nej. Du har 3 Hanne? Ja. Nej. Hun er faktisk til det. Nå. Fuck, jeg er syg! Hvordan fuck vidste jeg det? Det ved jeg ikke. Okay. Du har aldrig nogensinde sagt, hvad din farmor hedder. Nå, så skal du skal dreje. Jeg er helt fjert over. Det hedder hun det. Ja, hun hedder Hanne. Fuck. Det er remoulade, Nej, det blev den lækre. Ej, Rammer. Det er for skæfuld. En forlov her. Så laver man lige totalt gourmet her. Og det der er så med top på det. 3, 2, 1. Jeg slugte det. Kan du klare det? Ja, det er fint. Oliver, hvor gammel er min mor? Er hun ikke midt i 40'erne? Jamen, du skal ikke sige, hvor gammel hun er. Hun er 42. Desværre. Hvad gør man så? Hun er 43. Øj! Syltetøj! Så på skeen bare. Tom ske. Hvor meget vil du have? Sådan der er det fint. Ej, du skal have mere. Ej, du skal have hele nuren. Kom. Det smager mega godt. Er det ikke glad? Jo. Det er godt. Nå, jeg har stadig kvalme over den der remoulade. Nå, så der igen, Olli. Hvad hedder min far? Nej, det kan jeg godt huske. Det skal jeg huske. Det skal jeg virkelig huske. Per. Nej. Du får 3 gæt, ligesom du fik. Kom nu. Peter. Nej. Altså, vi kan give dig sådan en ledtråd, det er ikke en P. Okay. Lars. Nej, det er Christian. Okay. Og lige så skal du dreje på jul. Smukke jul. Det er hot chili. Hot chili sauce. Sådan en remoulade oven på en ketchup. Så man lader kun pølse og brød. Fuck. Kan lave. Ej. Fuck, det bliver stærkt. Og det er altså sådan noget rigtig chili. Ja, skal vi vise. Det er chili sauce. Katty, du ved godt. Det er hot chili. Tror I det? Nej, nej. Olli, lad være. Oliver, gå nu ud. Okay, 3, 2, 1. Olli. Det er stærkt. Vi har altså aldrig prøvet den før. Det er helt ny. Så. Hvor gammel er min far? Træffer. Nej. Han er 40. Okay. No. Det bliver jo... Hvad for en vil du Det er have? det, jeg vil gerne have den her. Den der? Ja. Ej, fransk sender, det er sådan en sødsender. Den er ikke særlig stærk. Hvad smager den? Den smager bare... sødsender. Det smager karry. Det smager faktisk lidt karry. Jeg tager sgu Chili? sweet chili sauce. Chili sauce.
I ved, der er rigtig meget her. Ej, jeg tør næsten ikke. Fuck, det bliver stærkt. 3, det skal snuse. 3, 2, 1 nu. Vi er faktisk ret hardcore, vi spiste alt. Nej. Den er stærk. Og så lige for at slutte af. Iskold. Det gør jeg også. Ej, har du ikke noget? Er det ulækkert jo? Jeg går til en vand. Spørg lige Oliver. Så jeg spørger Oliver. Oliver. Hvor gammel er min far? Det synes jeg er fedt. Nej, det er han ikke. Jeg får 3 igen. 2, fordi du ved det godt. 40. 41. Nej. Så, Ja. 42. Nå, så skal du have noget. Okay, jeg håber så meget, at han får en soja nu. Du får... Agurker, Ja. Du skal spise det nu. Så skal du spørge mig, Olli. Gammel er min far. Det får han 3 1. 43. 42. Nej. Jeg kan sige, det er ikke 40. Er det ikke? Det er ikke 40. Nej. 39. Nej. Hvad er han? 36. Er han? Pis, mand. Nå, så skal du dreje. Så jeg... Yes, jeg fik fransk sennep. Det håbede jeg på. Er den god? Det er ikke så slemt. Okay. 3, 2, Må jeg 1. lige duft? Duft bare kaj. Det dufter af kaj. Ja. 3, 2, 1. Var det så godt, som du havde håbet? Nej, det var ikke så lækkert. Lige bare lige at spise den her. Okay, så skal jeg spørge Emil. Og det er mayo og soja, vi er tilbage her. Og det er, jeg kan ikke lide soja, det vil jeg indrømme. Jeg satser virkelig 100% på, at jeg ikke får soja. Vil du hellere mayo? Ja. Det er du? Ja, jeg havde. Men så, jeg skal virkelig så meget soja, fordi jeg... Hvilket hospital er jeg blevet født på? Jeg skal tænke rigtig godt om. Du har et gæt. Er du født på Jeg er næsten 100 på, jeg har fået det at vide. Tror jeg. Det har du sikkert måske også. Er du født på Kolding? København. Nej, det var Kolding. Er det Kolding? Ja. Okay, så skal jeg dreje. Nej. Ja. Det vil jeg. Der. Ja, du får mig. Ej, jeg vil faktisk gerne have soja. Vil du? Så til soja. Men det skal ikke have så meget på soja. Soja, det... Og vi kører heller, men vi kører ikke lige så meget som... Fordi... Nej, det er fint. Ja. Hvordan løfter du? Jeg ved ikke, om jeg kan overhovedet tåle soja. Hvorfor? Jeg kan ikke tåle det. Hvad? Ej. Fuck det. Okay, jeg blev til at gøre det. 3, 2, 1. Okay, nu skal vi se om, hvad I får. Stop. Ja. Hvad hedder min farmor? Bente. Nej, du var 3. Og får 5 faktisk. Det er svært. Hvad starter du med? A. Nej, jeg rødder ikke igen. Anne. Tæt på. Det. Anne Marie. Det var rigtig tæt på. Sidste. Nu. Anne, hvad? Nej. Jo, Oliver, svar nu. Anne Jens. Nej, Anne Vibeke hedder hun. Nej, jeg troede hun hed Hanne. Det er Olli, så det. Nej. Nå. Okay, så skal du have. Ikke så meget. Hold du ned. Jeg skal stoppe den der. Det skal sluges. Ej, det er ulækkert. Slug det nu bare. Jeg lægger den mulige tyk. Mayo der. 3, 2, 1, syg. Nej, slug det, Oliver. Nej, det er fint nok. Mayo, du er ikke. Nå. Svag. Tak fordi I så med. Husk at like og abonnere. Vi ses i næste video. Hej.